Hold dig ned, hold dig ned. 3 meter. Husk, du skal dobbelt. Eva. Helt op om lårene. Helt op om lårene. Sådan. Så har du strækket ben sådan her. Helt strækket ben. Vi tager en fin bag efter. Jo, det er bare for over moment. Jeg hopper. Du står her. Så kører du. Ned med justikken. Her frem til.
skal se, hvor du kører. Hvor fuck, mand. Kom. Grej den. Kom nu. Kom nu. Tryk. Kom så. Hvor skal du gå hen? Du skal slå den tilbage. Kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, tryk. Kan godt. Armstrækker. Kom. Kom igen. Sagtens, gå den ned. Kom så. Op og fortsæt. Det er ikke færdigt. Kør, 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 kør. Kom. Kom nu. Kom nu. Vi kører. Kom. Kom nu, ikke alt det der. Tryk til. Kom nu. Selv drengene kan tåle det der. Kom nu, ingen pauser. Selv bikinipigerne kan klare det der. Armstrækker. Ja. Kom så. Kom nu. Kom så. Kom nu dernede. Mave. Kom. Kom. Kan op i maven. Jeps, op og skub. Op og skub. Kom nu. Tryk nu til. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Spænd op maven, spænd op. Se hvor du kører. Kom nu. Godt. Pas på hinanden. Kom nu, ikke giv op, kom så. Hvis man ved det her, så fortsætter man. Ellers kommer man sgu aldrig i stranden for. Kom nu. Nej, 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 nej. Kom så. Tryk nu til. Kom nu, Tine. Kom nu. Kom nu. Kom nu, Tine. Kom nu.
tryk. Han skal ikke ligge på knæene. Kom nu, tryk nu til. 2 meter. 2 meter. Stræk de arme, stræk de arme. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Tryk nu. Ja. Kom så, kom så, kom så. Sådan. En tur mere, kom nu. Nej, du har en tur mere, kom nu. Kom nu, en tur mere. Hvad siger I? Nej, nej. Vi siger tak for i dag. Ej. Kan jeg godt glemme. Hvad? Tisse. Lav lige nogle mokker. Skrid.